og velkommen til Jame Joys YouTube-kanal. Her vil vi løbende dele fifs, tips og tricks samt guides. Inden vi starter, vil jeg lige oplyse om, at det her er en testversion, det vil sige, at de profiler, der er på platformen, ikke er tilgængelige. Lad os komme i gang. Du starter med at gå ind på jamejoy.dk, og så vil du komme ind på en side, der minder om det her. Den minder faktisk rigtig meget om det her. Det er faktisk sådan siden ser ud i dag. Oppe i højre hjørne er der en knap, der hedder Opret bruger, og den klikker vi så på. Du indtaster dit navn og din e-mailadresse, og trykker derefter på Opret bruger. Du vil derefter få en mail, hvor du bliver bedt om at oprette en adgangskode. Og nu har du så lavet en profil på jamejoy.dk. Derefter går du op i højre hjørne, hvor der står konto, og nu er du inde på hovedprofilen. Det er meget simpelt. Det du har til en start er det, vi kalder en arrangørprofil. Det betyder, at du nu kan gå ind og booke kunstnere. Når du kigger på dem hernede af, vil du se, at nogle af dem har en node ude for sig, og der er andre, der ikke har. Dem med noder, det er simpelthen dem, der har valgt at lægge musik op på deres profil. Det betyder, at når du klikker på deres profil, så begynder den at spille musik. Og når du så klikker igen, så stopper den. Igen, meget simpelt. Så kan du gå ind og besøge dem. Deres musikgenre, begivenhedstyper, deres beskrivelse, galleri, hvor du går ind og kigger billeder, og du kan aflytte deres musik. Du kan se videoer, de har lagt op, og du kan også gå direkte ind og aflytte dem på Spotify, hvis de har lagt det op, vel at mærke. Lad os prøve at gå tilbage en gang og sige, at vi gerne vil lave en kunstnerprofil. Så går du igen ind i din konto, og her har du et overblik over din profil. Du har en brugermenu, der hedder profil, beskeder, bookinger og indstillinger. Det er de valgmuligheder, du har. Hvis du vil lave en kunstnerprofil, så skal du klikke på Opret kunstner. Det er plusset nedenunder din egen profil. I det her tilfælde hedder den DD. Vi prøver lige at klikke på Opret kunstnerprofil. Og nu skifter jeg lige over til, at vi har udfyldt det, og så gennemgår jeg det lige. Så, nu har jeg udfyldt en kunstnerprofil. Lad os gennemgå den sammen. Det her, det er bandnavnet. Det her, det er coverbilledet. Det er vigtigt, at det er bredformat, men det vil den oplyse dig om. Så er der din beskrivelse. Dit prisniveau. Du kan vælge imellem. Der er kunstnertype. Hjemby, det er Fredericia. Udstyr, om vi medbringer vores eget udstyr. Vi har ikke lyst til at blive kontaktet ved akut optrædelsesbehov, så derfor har vi ikke valgt at krydse af her, men det kan man. Så har vi valgt musikgenre, det er rock i det her tilfælde. Og begivenhedstyper, festivaler og koncerter. Og nu prøver vi også bare lige at klikke en ekstra ind, i det her tilfælde fødselsdag. Gem ændringer. Så er ændringerne gemt. Det vil nu stå på din profil, og arrangører vil kunne sortere, og hvis de mangler en rockmusiker, så vil de finde dig. Hvis du vel at mærke også passer ind i de forskellige begivenhedstyper, du har valgt. Fordi hvis du ikke spiller til bryllupper, og de søger en, der spiller til bryllupper, jamen så vil du ikke blive vist. Det er en smart måde at adskille sig fra det, man ikke har lyst til at spille til. Under din kunstnermenu har du beskeder. Du har bookinger. Hvornår du er blevet booket. Du har medier med de billeder, der er blevet lagt op. Du har spillesteder, hvor du gerne vil spille. Nu har vi sagt, at vi gerne vil spille i hele landet. Men hvis ikke du vil spille i hele landet, men hvis du kun vil spille for eksempel, lad os sige, Fredericia, så kan du så vælge, hvad din afstand, hvor langt fra Fredericia du har lyst til at køre. Sønderjylland, Midtjylland, Østjylland og Nordjylland. Sådan, så har vi valgt. Vi spiller i Jylland. Færdig.
Men lad os nu sige, at vi også spiller på Fyn. Så gemmer vi det. Går ind i vores kalender. Der kan vi så sige, at vi er ikke tilgængelige resten af den her uge. Så vælger vi fra den 15. som det er i dag, til den 19. Opret periode. Og så er vi ikke tilgængelige i den her periode. Så kan det være, at vi skal til Sverige ugen efter igen. Så markerer vi den uge også, og så er vi heller ikke tilgængelige der. Og sådan kan du sådan set blive ved. Nu er det 3 dage i november, du ikke kan. Så opretter du en periode der. Og du kan altid slette dem, hvis tingene skulle ændre sig. Så har vi økonomi. Der har vi et registreringsnummer og et kontonummer, så Jamejoy ved, hvem Jamejoy skal overføre pengene til. Vi har noget pris per kilometer, som Jamejoy udregner for os, og en timepris. Det er bare standard. Det er et estimat, som Jamejoy regner ud for os. Det kan vi ændre på i den endelige aftale, så det er ikke noget fast. Men det giver et ret godt billede, også til arrangørerne, så de ligesom kan lægge et budget. Lad os nu prøve at gå ind og booke de her. Inden vi går videre med booking, vil jeg lige vise jer noget andet. Solist ved siden af. Så kan du faktisk lave en profil her. Han spiller guitar for eksempel her til fødselsdage og bryllupper og you name it. Og kører sit race ved siden af. Det skal selvfølgelig koordineres i kalenderen her, hvornår man spiller for hvad. Men sagen er, at det er muligt. Så, nu er vi tilbage på arrangørprofilen, DD-profilen. Og den er der som sagt ikke gjort så meget ved. Igen, der er profil, beskeder, booking og indstillinger. Og det er ligesom det, der er på arrangørprofilen. Fordi der er ikke behov for mere. Men lad os prøve at se, om vi ikke kan finde en kunstner. Det kunne vi. De kom der. Vi trykker book. Som sagt, så er det her testversionen, så det er ikke blevet opdateret på denne her. Det er det selvfølgelig på live-versionen. Men når jeg klikker her under begivenheder, så står der ikke fødselsdag, som vi ændrede det til tidligere i videoen. Men lad os antage, at de kun spiller festivaler og koncerter, så kan man faktisk anmode om en specifik begivenhed her, hvor man så kunne skrive for eksempel fødselsdag. Nu kan vi gå ind og kigge her i kalenderen. Den er ikke opdateret, fordi det er en testversion, men de skulle faktisk ikke spille de her dage. Det bliver som sagt ikke vist, fordi det er en testversion. Men det gør det selvfølgelig på live-versionen. Vi anmoder om, at de skal spille i næste uge. Det er meget kort varsel. De får tidspunktet, det skal de gøre klokken 18. Og varighed, ja. Vi sætter den simpelthen til 2 timer. Så skriver vi en adresse for, hvor koncerten skal holdes. 5.000. De skal simpelthen til Odense. Og så skriver vi en besked til bandet om, hvad vores anmodning går ud på. Sådan. Så indsender vi den. Bum. Nu har vi simpelthen lavet en bookinganmodning. Jeg prøver lige at skifte tilbage til en anden profil, fordi så kan I simpelthen se, hvordan det ser ud derfra. Så er vi tilbage på den anden profil. Lige nu er vi i arrangørprofilen, men hvis jeg klikker ned på kunstnerprofilen, så får vi den her kunstnermenu, og så kan jeg tydeligt se, at vi er havnet det rigtige sted. Man kan også se her for overblikket, hvis man scroller ned på skærmbilledet her, vil I kunne se, at der er 2 kunstnerprofiler oprettet under samme arrangørprofil. Samme sted vil I kunne se, at den ene er simpelthen aktiv, og den anden er inaktiv. Når profilen er inaktiv, kan man ikke bookes i systemet. Hvis man pludselig mangler et bandmedlem, kan man deaktivere profilen, til man er klar igen. Men lad os prøve at klikke på kunstnerprofilen. Klik på beskeder. DD har skrevet. Over til højre kan vi så svare. Vi kan gå ind i bookinger. Der kan jeg se et nyt udkast. Og der kan vi så se, at der er kommet en booking her, og den prøver vi at klikke på. Det er bare et udkast. Vi er blevet anmodet om at skulle spille til en fødselsdag. Har I mulighed for det? Der er et vilkår. Betaling. Og det er jo helt tosset. Men det er fordi, vi skal have udfyldt nogle booking-detaljer. Så vi går lige op her i booking-detaljer. Og det her, det ser rigtigt ud.
vilkår. Der kan vi udspecificere specielle vilkår. Der kan vi så skrive for eksempel, at vi kommer 30 minutter før tid. De ændringer gemmer vi. Så er der nogle betalingsdetaljer. Bookingpris. Det er jo fordi, vi tog de her 2.500 i timen, og vi blev booket til 2 timer. Vi skal have skrevet noget afstand ind. Da vi skal til Odense, cirka 40 km ind. Og så udregner den efter de 2 kroner, vi tager per kørt kilometer. 150 kroner i håndteringsgebyr, og den samlede pris bliver derfor for arrangøren 5.238 kroner. Og vi trykker gennem ændring. Og så har vi faktisk et tilbud her, som vi så kan sende retur til arrangøren, i det her tilfælde DD. Og det prøver vi så at sende. Vi kan også skrive en besked til arrangøren, hvis der er noget, vi mangler for på det rene, inden vi siger okay. Men det er der ikke i det her tilfælde, og vores udkast er nu udfyldt. Og vi sender tilbuddet. Bekræft. Bum. Og tilbuddet er sendt. Og det betyder så, at arrangøren skal betale for at booke jeres ydelser. Jeg skifter lige profil igen. Så er vi tilbage på arrangørprofilen, DD-profilen. Og jeg går ned i beskeder, og de har ikke svaret. Og en god idé er selvfølgelig lige at skrive sammen, så man kan forventningsafstemme. Men jeg kan se, at jeg har fået et tilbud. Status er, at der afventes betaling nu. Og det betyder, at de har godkendt tilbuddet, og de gerne vil spille til denne her fødselsdag. Så jeg kigger lige vilkårene, og jeg kigger prisen. Og så går jeg faktisk til betaling. Og så kommer der en aftale frem her. Og en pris. Og jeg har selvfølgelig læst handelsbetingelserne. Gå til betaling. Jeg har selvfølgelig ikke tænkt mig at booke, da det her er en testprofil. Men når betalingen er gået igennem, så er bookingen bekræftet. Og det vil du så kunne se inde under dine bookinger. Du vil få besked via Jamejoy på mail, og når eventet er slut, vil du få overført din betaling. Hvis du har en profil, så kan du faktisk gå ind på profilen her. Så kan du kopiere dit link. Og så kan du smide det ind i Linktree, eller hvad du ellers bruger på de sociale medier. Og så har du faktisk Danmarks billigste bookingsystem lige ved hånden. Super simpelt. Det var det hele. Kan I have en rigtig god dag. Tak fordi I så med.